Det I skal vide, det er, at det der er i den sæk her, det er levende. De her blåmuslinger, de er levende, og derfor skal de behandles med respekt. Det er sådan ligesom den der. Den her, den er smadret, den er knust, den har fået den her. Så den må vi ikke spise. Den er død, så den skal vi tage fra. Der er en lille en her. Hallo? Se, den lukker sig lige så stille. Kan I se det? Kan I se, hvor langsomt det går? Men den lukker sig lige så stille. Nej, nu er den helt... Nu er den helt lukket. Lad I mærke til det? Okay, det var lidt svært at se, men I skal nok få lov til det, fordi vi har mange andre sække. Det man så gør, det er faktisk, at man tager sådan en sæk her over under rindende vand. Og når man har det her vand til at rinde omkring den, så tænker de, nu er vi nede i vores eget miljø igen. Nu lukker vi os. De ligger jo nu her og er blevet taget op af vandet og tænker, hvad Gud i himlen, hvad sker der her? Og så åbner de sig, og så ligger de her lige så stille. Når vi så kommer dem i rindende vand, så får de et chok, og så tænker de, fedt, nu er jeg tilbage igen, og så lukker de sig. De lukker sig ved hjælp af en muskel, der sidder der og der. Den siger slap, og så lukker den sig sammen, når de bliver bange eller tænker, nu har vi det godt igen. Så det jeg gør nu, det er, at jeg lægger alle de her muslinger over i en balje med vand derovre, og så lader vand rinde omkring det. Ikke også? Det skal I gøre først til at starte med. Det der er vigtigt, det er i hvert fald, at de lukker sig. For er den ikke lukket? Og se her, den lukker sig lige så stille. Hallo? Er den ikke lukket? Prøv at se, hvordan den lukker sig. Kan I se det? Er den ikke lukket, så er den død. Fordi hvis den ligger her og er åben, ligesom ham vi havde før, ham der ligger her. Vi kan også bare tage den her, der var gået i stykker. Den der ligger her, hvis den ligger og er åben, så er den død, og når den dør, så slipper musklen, og så åbner den sig. Og så må I for Guds skyld ikke koge, og I må for Guds skyld ikke spise det. Så den tager vi, og den skal ud der. Så tager vi den næste. Den er her. Den næste er her. Så tager vi den op. Vi kigger på den, om den er pæn. Nogle af de her blåmuslinger, de kan godt have sådan nogle snylter. Nogle små snegle eller andet, der klæber sig til. Det kan man nogle gange lige pille af. Det har den her overhovedet ikke. Og den er fuldstændig lukket. Det eneste, den så har, det er, den har sådan nogle småhår her. Det er også det, vi kalder skæg. Det tager man lige ved, og så piller man det af. Sådan der. Og så er den fin. Og så skal den bare over under vand med det samme, så den ikke dør. Alle dem, der går i stykker, de skal herover i. Alle dem, der ikke vil åbne sig, når I laver den her og har dem under koldt vand, dem der ikke lukker sig, de skal også herover, for de er døde. Det er kun dem herovre, der lukker sig, der er levende, det er dem, vi må tilberede. Når vi så tilbereder det, så tager vi en gryde med vand, en hel masse urter i, vi kan tage hvidvin, vi kan tage fiskeform, whatever, I har lyst til at få det til at smage af. Og tager I så meget vand her i en gryde, og så skal det bullerkoge. Når det bullerkoge, så tager I alle dem her, kaster dem ned i, lægger et låg på og lader det være. Så kommer den lynhurtige kog igen. I det øjeblik, at det koger, eller de rammer det her varme vand, så dør alle de her små muslinger. Når muslingen dør, så slipper musklen, og så åbner de sig. Så skal I dampe dem sådan cirka 6-8 minutter, så er de færdige. Er der op til jer selv, vi vil have det til at smage af. Hvis I gerne vil have det til at være lidt asiatisk, kan I komme noget citrongræs i, I kan komme noget lime, I kan komme nogle limeblade i, I kan komme noget fiskesovs i, så det får en asiatisk smag. Vi har fløde, I kan komme tomat i, I kan komme basilikum i, hvis I vil have lidt italiensk. I kan gøre, hvad I vil, og frembringe de smage, som I har lyst til. Det næste, I så skal huske på, det er, når de er færdigkogte, så tager vi dem op, og så skal de alle sammen være åbne. Også mere end det her. De skal alle sammen have åbnet sig. De, der har åbnet sig, dem må I gerne spise. Men dem, der ligger dernede og kun er en lille bitte smule åbne, eller måske er fuldstændig lukket, I må aldrig begynde at åbne dem. Fordi det er dem af de her, der er døde fra starten af, men ikke har åbnet sig. Så der ligger nogen nu her, der er døde, men som ikke kan åbne sig. Når de så er kogt alle sammen, og de stadigvæk ikke har åbnet sig, så må I love mig, at så smider I dem ud, fordi ellers så kan I blive forgiftet af det. I kan få så voldsomt mavesmerte. Okay? Opsummering. Under rindende vand. Dem der åbne. Hallo? Lukker sig. Vi vasker dem. Tager snegle eller andre ting af. Tager fat i skægget. Rykker skægget af. Har alle dem der har lukket sig. Spil kogende vand. Muslinger i. Op og koge. 8 minutter. Bum. Åbne sig. Åbne sig. Kan vi spise. Stadigvæk lukket. Skal smides ud. Forstået? Tak. Så. Godt.
Her med, at de her muslinger her, de skal koges, fordi det er altså lidt vigtigt. Det er mega vigtigt, at ligegyldigt hvad I har i gryden, om det er hvidvin, fiskepong eller hvad det er, så skal det spilkoge. Og så er det allervigtigste, det er selvfølgelig, at de muslinger I har, at de er soigneret, at skægget er taget af, og de er fuldstændig lukket. Og så det man gør, bum ned i og hurtigt låg på. Og så når de ligger hernede, nu ved jeg jo godt, at jeg ikke har ret mange, I har mange flere, men derfor skal I ikke have ret meget mere vand i gryden end sådan her, og de må gerne ligge heroppe, fordi det er altså dampen, de bliver tilberedt af. Så vil jeg ryste dem lidt her. Så åbner de sig lige om lidt. Hvad sker der, hvis de ikke er åbne? Så er de døde. Så er de døde. Hvad skal de så? Røde. I er så dygtige. Kan I se det? Ikke også? Så må I spise den. Tak.